hjelm, så er det med hvid hjelm nummer 6. Lee Adams fra Australien, en af de bedste australske kører, 26 år gammel, kører for Hackney i London. Og så Chris Lewis fra England med nummer 8 og med gul hjelm. Chris Lewis, som vandt verdensmesterskabet for U21 i 1990 i Rusland. Altså juniorverdensmester i 1990. Han er fra Ipswich. En kører, vi skal lægge mærke til i to her, det er australieren Lee Adams. En ung kører, som er på vej frem og har kvalificeret sig til dette års Grand Prix. Og han har været tre gange australsk mester. Han har været verdensmester under 21. Og nu har han kvalt sig igennem. Han har været uheldig i alle de andre runder til VM-finalerne i de andre år. Men i år har det lykkedes ham at kvale sig i Grand Prix. Så han er helt op på lakridserne. Og det er altså Sam Amalenko her på inderbanen. Og her på yderbanen er det Chris Lewis. Sam jo, som netop har skrevet en kontrakt for Vojens her i Superligaen. Så ham kommer til at se lidt mere til her i det lokale Vojens. Det har jo været truet med regnvejr den eneste dag, men det har holdt tørt indtil nu, og vi må jo sige, at banens tilstand er vældig fornem. Den er meget fin, og det er desværre problemet her i Vojens, at vi har været uheldige nogle gange, men det lader til, at det ser godt ud, og jeg håber på, at vi får en rigtig godt speedway i aften, og det er jeg sikker på. Og vi er ved at have de fire kører op ved startsnoren. Chris Lewis, som vi ser her i billedet, blev nummer 2 med det britiske mesterskab i sidste weekend. Og er utrolig godt kørende i den engelske liga i år. Men lad os se, om inderbanen igen er den hurtigste. Det er Sam Amalenko inderst. Siden er så Henrik Gustafsson. Det er Gustafsson, der kommer godt på start. Presses. Og så glimrer der Lee Adams. Lee Adams og Gustafsson side om side. Jeg tror, at det bliver Gustafsson, der han presses utrolig meget af Lee Adams, der nu har taget førstepladsen. Henrik Gustafsson på andenpladsen, og Sam Amalenko nede på tredjepladsen. Sam Amalenko kom alt for langt ud der, og Chris Lewis kommer indenom ham op på tredjepladsen. Det er altså Lee Adams, Henrik Gustafsson, Chris Lewis og Sam Amalenko, der ser ud til at have store problemer. Sam Amalenko er nærmest opgivet og har store problemer over i det ene sving. Men han fortsætter dog, men er langt, langt efter Jury. Og Henke Gustafsson er kørt helt ud til barrieren der, er blevet overhalet af Chris Lewis nu. Det er det samme sving, som har voldt problemer. Men her lige Adams 3 point, Chris Lewis 2 point og Henrik Gustafsson 1 point. Godt kørt af den unge australske kører, Lee Adams der. Han laver en utrolig god start. Men Jørgen, han er faktisk ved at dumme sig, ligesom Brian Andersen han gør i det ene sving, men når at få sig kørt ind. Læg mærke til starten der. Prøv at se, hvordan han kører den på koblingen hele vejen derned til svinget. Han har en hel cykellængde på dem ind i indgangen af svinget der. Og ligger ude i det løse belægning, hvor han kan få noget træk på. Henrik Gustafsson kommer på indersiden af ham der, og er kørt forbi ham op ad langsiden. Men lige blev ud i det løse og kører forbi. Prøv at lægge mærke til, hvor han ligesom flyver forbi Henke derude på yderbanen. Flot kørt af Lee Adams. Der rammer han lige lidt belægning og får hans forhjul til løft, men han har det hele under kontrol. Men en god start for den 26-årige australier. Her hvor vi skal til at gøre klar til tredje heat, og der har vi to danskere med, nemlig Hans Clausen og Jan Stegmann med henholdsvis nummer 10 og 11. Så er det ellers Peter Karlsson fra Sverige og Mark Loram fra England, der er med i tredje heat. Det er jo sådan, at når vi har gennemført de fire første heat, ja, så har vi haft alle 16 kører ude på deres første tur. Og det kan give os et lille billede af, hvordan det vil gå senere i aften. Men her er Jan Stegmann fra Danmark.
fra Kolding er han, og en gang været med i VM-finalen. Nummer 9, Peter Karlsson fra Sverige, som jo har en bror, der hedder Michael Karlsson, som også kører speedway, og som var med i fjor. Det skal blive spændende at se, om Hans Clausen kan være med i det her felt. Det er et hårdt felt, men hvem husker ikke for nogle år tilbage i DM-finalen, hvor de kørte om at kvalificere sig til den nordiske finale, da Hans guld slog Hans Nielsen i det sidste heat for at kvalificere sig, og han gik ud og slog ham. Utrolig godt kørte Hans Clausen, og han er kendt for at være en rigtig god starter, og laver han starten, så er der ikke mange, der kan følge med ham. 23-årige Hans Clausen, der har været 3 år i Petersburg i England, og nu kører for Vojens. Han kommer fra Skærbæk ved Ribe. Det er sådan, både Hans Clausen og Jan Stegmann har skrevet en kontrakt med Vojens og skal køre for dem i den danske Superliga. Vi kan så håbe på, at Hans Clausen og Jan Stegmann kan gøre akkurat som Hans Nielsen og Brian Andersen gjorde i første i, nemlig tage de 2 første pladser. De ligger på de samme baner, nemlig Hans Clausen på inderbanen, hvor Hans Nielsen lå i første i, og Jan Stegmann på bane 2, hvor Brian Andersen lå i det første i. Her på yderbanen, Mark Loram fra England. Men det bliver svært for de to danskere, og selvom de laver en god start og er på inderbanen, har de Peter Karlsson og Mark Loram fra England, som er kendt for at ikke være så gode starter, man kunne køre forbi bagfra. Og med banen, som den er i aften, vil der være en stor chance for, at de kan komme bagfra. Så lad os se, hvad der sker. Men Hans Clausen på inderbanen, og ved siden af ham Jan Stegmann, og Hans Clausen skyder godt frem. Men også ved nummer 9 er det Peter Karlsson. Peter Karlsson tog og så styrter. Jeg tror, det var Hans Clausen, der styrtede. De ramte sammen, Hans Clausen og Mark Loram. Mark Loram, ja. Peter Karlsson fortsætter, men der er flaget af. Ja, de har udelukket Hans Clausen. Dommeren har valgt at udelukke Hans Clausen, som er helt korrekt. Der sker det. Hans, han rammer et spor midt i svinget og kører simpelthen stejler lige ud i siden på Mark Loram. Men det er det sving, hvor vi også i forrige hit så, at der var problemer. Her ser vi Hans, han rammer, og han kan ikke gøre, han har ingen mulighed, men får den alligevel lagt godt ned. Og Mark gør også godt reddet af de to kører. Men altså, kørende okay og op på benene igen, men synd for Hans Clausen at skulle starte med en udelukkelse her i første hit. Men det er jo betingelserne. Her ser vi det igen. Han løfter og kan slet ikke gøre noget at køre lige ud i ham. Mark Loram blev næsten lige frem hængende på cyklen. Og her har vi Mark Loram. Ja, han. Og her opstarter den Jan Stegmann, men det bliver nummer 9. Peter Karlsson, der kommer bedst. Og på yderbanen kommer så Mark Loram. Hans Clausen er altså ikke med her i omkørselen. Er udelukket efter at have påkørt Mark Loram, så Hans Clausen altså starte med 0 point for sit første hit. Men det er Peter Karlsson i front, og nu kommer indenom Mark Loram. Mark Loram presser Peter Karlsson. Han er blevet kørt hårdt her. Mark Loram kommer foran ham, og det er Jan Stegmann, der slutter feltet. Her hvor vi startskuddet på sidste omgang. Altså Mark Loram godt kommet igennem, efter han var styrtet i sammenstød med Hans Clausen og Peter Karlsson fra Sverige på anden pladsen. Og så altså Jan Stegmann fra Danmark sidst. Men Mark Loram på vej mod 3 point og presses til det sidste af Peter Karlsson, der får 2 point og 1 point til danske Jan Stegmann. Men flot kørt af Mark Loram. Ja, og utrolig godt kørt af Mark Loram. Og som jeg sagde før, at banen, der er sket det, at banen er blevet hard op i dag for at kunne skabe lidt mere bid på banen. Og det vil simpelthen gøre, at det bliver bedre og bedre for hver heat. Her ser vi starten. Peter Karlsson laver den bedste start. Prøv at se, hvor den flot hænger med forhjulet i luften ned til svinget. Mark er en lille smule for langt ude der. Og
ser vi Mark Laram helt ude i det løse belægning. Og vil have vendt for at kunne komme ind under Peter Karlsson. Udgangen af det sving lader det så ikke gøre, men her kommer det. Prøv at lægge mærke til. Her kommer forbikørslen i indgangen af svingen, hvor han har fået vendt. Og presser Peter Karlsson. Kører ham længere og længere, længere ud, men ikke noget, som er farligt eller noget som helst. Flot kørt forbi af englænderen. Mark er jo meget kendt for at lave nogle gode forbikørsler. Aftens fjerde heat tegner meget interessant. Vi har danskerne Brian Karker og Tommy Knudsen med. Vi har verdensmesteren fra 1994, Tony Rickardsson fra Sverige. Og så har vi den meget, meget dygtige englænder, Joe Screen, der har været en helt stor overraskelse, og som kan blive en god outsider her i aften. Det er Brian Karker på inderbanen, ved siden af ham Tommy Knudsen, og så Tony Rickardsson med hvid hjelm næst yderst, og Joe Screen på yderbanen med gul hjelm. Ja, Jørgen, det er et kanonheat det her. Vi har Karker, som har været ude blandt de bedste kører i nogle år, men har ikke rigtig vist noget, og han er kommet til England og kører igen nu, og er fuldstændig motiveret, og han er helt op på lakridserne til i dag. Lad os se, hvordan han kommer på start på inderbanen. Det er Tommy Knudsen, der kommer godt på bane 2. Tommy Knudsen i front, presses hårdt af Tony Rickardsson. Tommy Knudsen fører, men indenom kommer nu Brian Karker. Tony Rickardsson er stadig med frem og presse. Joe Screen kan ikke rigtig være med. Lad os så se, hvordan det går over i vores katastrofale svinger, han har sagt. Der har vi stadig Tony Rickardsson yderst. Men i front har vi Tommy Knudsen fra Danmark. Og Brian Karker hænger fint med og presser Tony Rickardsson godt. Men Rickardsson stadig på anden pladsen. Meget, meget flot. Det er Speedway i verdensklasse, det her. Og her skal kørerne så ud på sidste omgang. Så prøver Rickardsson at presse Tommy Knudsen indvendigt. Men Tommy Knudsen forsvarer sig godt. Og Joe Screen er nu også ved at prøve på at køre forbi Karker. Lad os se, det bliver 3 point til Tommy Knudsen. 2 point til Tony Rickardsson. Og så 1 point. Ja, det var en svær beslutning, den sidste der. Det tror jeg vil lade stå til dommeren og lade ham lave den afgørelse. Men en meget, meget flot heat, som altså blev vundet af Tommy Knudsen, og vi har nu haft alle 16 kører ud en gang her på banen i Vojens, hvor vi vender tilbage om et øjeblik. Frozen yet? Just the surface, you. And I'm a little soft in the middle. We're cracking up back here, boss. I'm frozen first. I'm frozen down in front. Oh, anything but Coca-Cola and we melt. I love it. Give me that Coca-Cola. Hey, nice ceiling. Velkommen tilbage til Vojens Speedway Center, hvor vi er ved at gøre klar til aftens 9. indledende heat. Alle kørerne har altså været ude 2 gange, og 4 har opnået 5 point. Og de 3 af dem har vi med i dette heat. Det er på inderbanen Lee Adams fra Australien. Det er på bane 2 Tony Rickardsson fra Sverige. Og det er på bane 3 Hans Nielsen fra Danmark. På yderbanen er det danskeren Jan Stegmann, der har opnået 2 point i sine 2 første heat. Og spændende at se, hvem der kommer først på start. Det er Hans Nielsen. Hans Nielsen med hvid hjælp. Efterfulgt af nummer 2 Tony Rickardsson. Og på tredje pladsen er det nu Lee Adams, der skyder frem. Og Jan Stegmann må henvises til 4. plads. Hans Nielsen fører efter første omgang foran Tony Rickardsson. Der er ingen tvivl om, at hvis Hans Nielsen holder og opnår 3 point i dette heat, så er han meget, meget tæt på at sikre sig en plads i finalen. Det er sådan, at de 6 bedste kører efter de 20 indledende heats, ja, de er nede i den afgørende finale om de 50.000 kroner og guldbaren. Nielsen ud på sidste omgang, efterfulgt af Tony Rickardsson og med Lee Adams på tredje plads. Og suveræn kørsel, Jakob, synes jeg, Hans Nielsen. Ja, det er ligesom at se en raket. Han er i hvert fald i topform i aften, Nielsen, det må vi sige. Og her viser han endnu en gang, at han er verdensmester. Altså 3 point til Hans Nielsen, 2 til Tony Rickardsson og 1 til Lee Adams.
Og her i heat nummer 10 har vi så danske Brian Andersen, der altså var den fjerde med 5 point efter de to første heats. Brian Andersen, der starter på yderbanen med gul hjelmfarve, men her har vi Sam Amolenko med blå hjelmfarve på bane 2. Og her har vi så Brian Andersen, der altså har gjort det vældig godt her i aften. Og kan han få en heatsejr her i 10. heat, ja, så er han også godt på vej mod en finaleplads. Ja, Brian er jo på vej igennem, men man kan sige, at han har egentlig ikke rigtig fået hans gennembrud. Godt nok blev han dansk mester sidste år, og nummer 3 ved guldbarløbet sidste år, og gør det utrolig godt hele tiden, også i England. Men det mangler ligesom lige det sidste, og jeg er stensikker på, at det kommer, for han arbejder koncentreret med det hele tiden, og er meget seriøs. Han får lidt mere opbakning fra nogle forskellige steder, så tror jeg nok, det skal gå for Brian. På inderbanen her med rød hjelmfarve, Mark Loram fra England. Og hvis hans side, Sam Amolenko fra USA. Og så Brian Karker fra Danmark, og yderst Brian Andersen, Danmark. Og de to danskere altså på de to yderste baner. Lad os se, om de kan komme ind og skære ind foran Sam Amolenko og Mark Loram. Det er til, at det er Sam Amolenko, der kommer bedst på start, men presses udvendig af Brian Andersen. Og så går Brian Andersen lidt for langt ud. Men Brian Andersen prøver at holde Brian Karker bag sig. Det er Mark Loram, der er på anden pladsen. Brian Andersen på en tredje plads. Sam Amolenko i front. Der er sådan som om, at han kommer lidt langt ud igen, Brian Andersen. Og nu kommer Brian Karker så indenop. Han satsede lidt for meget her i svinget op mod målstregen. Jeg er søn for Brian, da han lavede en god start, men ikke god nok. Der sker det i første sving af handsken. Sam Amolenko kører Brian lidt for langt op i banen. Og det bliver Sam Amolenko, der vinder heatet og får 3 point, og dermed op på 6 sammenlagt. Det bliver 2 point til Mark Loram, og så bliver det 1 point til Brian Karker. Men altså heatsejr til Sam Amolenko fra USA. Og her har vi så stillingen efter de første 12 indledende heats. Hans Nielsen på førstepladsen med 8 point, Chris Lewis og Tony Rickardson hver med 7, og så Lee Adams, Mark Ram og Sam Amolenko hver med 6 point. Det er altså de 6, der foreløbig ligger til en finaleplads. Men to danskere, nemlig Tommy Knudsen og Brian Andersen, har begge 5 point, inden de stod i deres næstsidste indledende heat. Her med gul hjelm Hans Nielsen, der altså har 8 point. Han starter på yderbanen her i 13. heat. Inderst har vi svenskeren Henrik Gustafsson, der med blot 3 point næppe når en finale. På bane 2 har vi englænderen Mark Moran med 6 point. Og så har vi med hvid hjelm Tommy Knudsen med 5 point. Og Tommy Knudsen skal altså gerne have et godt 13. heat her, hvis han skal klemme sig ind mellem de 6 bedste. Jeg tør endda næsten at sige, Herbert, at hvis han vinder det heat her, så kan han tillade sig at blive sidst i hans sidste heat, og så er han alligevel med i finaleheatet. Det er altså Hans Nielsen yderst, og inderst Henrik Gustafsson, men det er også Tommy Knudsen, der presser godt på i midten med hvid hjelm. Jeg tror, Tommy, der er, du kommer Henrik Gustafsson på inderbanen og skyder frem foran Tommy Knudsen. Tommy Knudsen er lige ved at komme lidt for langt. Det er fortsat Henrik Gustafsson. Vi har Hans Nielsen på en tredje plads og Mark Moran på en fjerde plads. Der presser Hans Nielsen, Tommy Knudsen. Og Hans Nielsen, jeg tror han får givet Tommy Knudsen lidt på. Han når i hvert fald indenom op på en anden plads efter Henrik Gustafsson. Og så er Tommy Knudsen helt nede på fjerde pladsen. Og spørgsmålet er om en finaleplads ikke ryger her for Tommy Knudsen her, hvor man kunne ud på sidste omgang. Det er fortsat Henrik Gustafsson på førstepladsen, Hans Nielsen på andenpladsen og Mark Moran på tredjepladsen. Henrik Gustafsson på vej mod heatsejr og 3 point til de 3, han har i forvejen. Hans Nielsen 2 point og Mark Moran 1 point. Og det vil sige, at Mark Moran har 7 point, Hans Nielsen 10. Henrik Gustafsson 6, og Tommy Knudsen må nøjes med de 5, han havde i forvejen.
Ja, det var stærkt kørt af Henrik Gustafsson der. Jeg ser vi starten. Han laver en god start ude på yderbanen af der. Ham og Tommy, de er faktisk foran der. Men Tommy drifter lidt op sammen med Hans C, hvor Tommy han kommer ud der. Hans må lukke fuldstændig af, fordi Tommy kører ud foran ham. Og det gør lige, at Henk kan køre forbi dem begge to. Der ser vi Tommy. Her ser vi starten fra en anden vinkel af. Prøv lige at mærke til Tommy. Ligesom om han ikke kan holde cyklen midt i svingen der. Nu, der render den lige ud for ham, og lige ud foran Hans. Hans har intet at gøre. Han er nødt til at simpelthen lukke gassen af og lade Tommy og Henka køre forbi ham. Her ser vi så Hans. Han svarer igen til Tommy. Jeg kan godt sige dig, hvis du kan skubbe i første sving, så kan jeg altså også. Og her kommer han, Hans, med 150 ind under Tommy. Ikke noget. Rør ham overhovedet ikke, eller noget som helst. Men flot kørt af den erfaren Nielsen. Og her er vi så ved at gøre klar til heat nummer 14. Med nummer 8 er det Chris Lewis fra England, der har 7 point. Med nummer 13, Josh Green med 5 point. Det samme som Brian Andersen har, der også er med i dette heat. Han er på inderbanen med nummer 2. Og lad os håbe, at Brian Andersen kan gøre, hvad Tommy Knudsen ikke kunne, nemlig tilføje nogle flere point til de 5, han har opnået indtil videre. Her er det danske Jan Stegmann på yderbanen med gul hjelmfarve og med nummer 11. Jan Stegmann, der blot har 2 point og er uden mulighed for at nå i finalen, kunne vi nok se øjnene. Og her så Brian Andersen. Brian Andersen, der gjorde det vældig godt i sine 2 første indledende heats. Og lad os nu se, hvad han kan stille op mod Chris Lewis og Joe Green, der er de nærmeste konkurrenter. Brian Andersen. God startposition på inderbanen. Og de har altså Joe Green, han har lige ved siden af, så de har begge 5 point. Brian Andersen ser ud til at komme vældig godt fra start. Brian Andersen flot ind i første spil, men på yderbanen kommer Chris Lewis. Men Brian Andersen holder sin første plads, og så presser Joe Green, Chris Lewis voldsomt på anden pladsen. Joe Green oppe i nærheden af Brian Andersen. Men Brian Andersen holder forløbig flot, her hvor de er ude på anden omgang. Og så angribes han indvendigt fra af Joe Green. Men Brian Andersen kører taktisk godt, synes jeg, i øjeblikket, og har teknikken i orden. Han kører rigtig flot, Brian, men er det ligesom om, han har kontrol over det. Men prøv lige mærke til Joe Green, hvor han udnytter det løse belægning hele tiden. Og han venter på, at Brian skal lave en lille bitte fejl, så er han der. Men Brian, han laver den ikke. Han kører flot og taktisk. Men nu kommer Joe ud på ydersiden af Brian her. Det sidste sving, men Brian holder. Stærk kørt, Brian. 3 point til Brian. 2 point til Joe Green. Og 1 point til Chris Lewis. Og dermed er Brian Andersen op på 8 point. Og absolut en god mulighed for at nå finalen. Joe Green har 7 point. Chris Lewis har 8 point. Jan Stegmann må nøjes med de 2, han havde i forvejen. Fik ikke nogen point i dette heat. Ja, ser vi starten. De laver faktisk, de er Brian og Chris Lewis og Joe Green er lige nede i sving, men Lewis prøver at køre rundt om Brian der i det første sving, men det kan ikke lade sig gøre. Brian går ud og lukker lågen på ham. Her ser vi, Joe Green kommer meget hårdt ind under Chris Lewis og får vendt der. Flot kørt. Her er starten igen. Joe Green, han løfter en smule for meget, og det gør, at han mister lige et par centimeter ned til svinget. Men utrolig og klogt kørt af Brian Andersen. Ja, det skal blive spændende at se, hvordan Brian Andersen klarer sig i sit sidste indledende heat. Er i hvert fald godt på vej mod en finaleplads. Og her i 15. heat skal vi holde øje med manden her med gul hjelmfarve, Sam Amolenko på yderbanen. Han har indtil videre 6 point, og vi skal holde øje med manden, der er på inderbanen, nemlig Sveriges Tony Rickardsson, der har 7 point og altså har rød hjelmfarve. Det er 2 af aspiranterne til at opnå en finaleplads. Mellem så har de med blå hjelmfarve på bane 2, Ronnie Curry fra USA,
og så danske Hans Clausen med hvid hjelmfarve. Hans Clausen, der endnu ikke har opnået nogen point. Så lad os koncentrere os om manden her, Johnny Richardson, der har 7 point, og så yderbanen Sam Amalenko fra USA, der har 6 point. Og de fire kører lined up, starteren kigger efter, fordi du holder rigtigt, og han giver plads til start nu, og lad os se, hvem der går bedst på start. Der presser hårdt i svinget, yderbanen kommer godt, det er Sam Amalenko. Og så er det Ronnie Corey, der angriber indvendigt. Hård kamp på vandenpladsen mellem Ronnie Corey og med rød hjælp fra Tony Rickardson. Men det er Sam Amalenko, der er kommet bedst på start. Hans Clausen, ja, han er igen nu sidst. Sam Amalenko på første plads, og så kommer Ronnie Corey og presser, men det er Tony Rickardson, der var foran Ronnie Corey. Og meget tyder på, at det bliver Sam Amalenko og Tony Rickardson, der begge på point her, og altså stadig er på vej mod finaleplads her, hvor vi er på sidste omgang. Ja, det ser ud som om Sam, han har fået lidt gang i det igen, efter han lavede 0 point i hans første heat. Nu har han faktisk vundet 3 heat i træk nu. Suverænt endda. Og Tony Rickardson får 2 point, og Ronnie Corey 1 point, Hans Clausen ingen point. Altså, Sam Amalenko op på 9 point, inden han skal ud på sit sidste indledende heat. Tony Rickardson op på 9 point også, og begge med gode muligheder for at nå finalen. Og her får vi så i langsom gengivelse. Jeg ser, vi Tony, han rammer også lidt af sporet ned i første svingen der, og kører helt forbi svinget. Og her kommer Ronnie Corey ind under Rickardson i udgangen af svinget. Men prøv at se, hvor Rickardson, han bliver hængende ude. Han bliver og bliver og bliver og bliver derude. Og han bliver bare ved. Og han siger, jeg skal simpelthen forbi. Men Ronnie lukker lågen på ham. Men altså, hitsejr til Sam Amalenko. Og det var ikke længe, så ved vi, hvem de 6 er, der skal være i finalen. Men vi vender tilbage til Voice efter en kort pause. Den har ekstra lang levetid, og er så nem at bruge, at Ole snakker for meget. Den har lige så smukke kårer som Lise, og er så flad, at Peter må gå efter lyden. Den hedder Alcatel HC 400, og Fonas forårspris er lige nu 498 kroner. Når du opretter et sonofonabonnement for et år... Med, ja, der var Brian Kanker og Hans Clausen så uheldig at have maskinskade, og midt i forvirringen, ja, så nåede Chris Lewis heller ikke frem, og de 3 kører blev udelukket, og Hans Nielsen fik så samtlige 3 point på førstepladsen. De andre, altså ingen point, udelukket alle sammen fra heatet. Ærgerligt for Chris Lewis, der havde 8 point inden dette heat, og havde mulighed for at kvalificere sig til finalen. Det kommer til at knive nu. Men her i 18. heat, der er det danske Brian Andersen på bane 2 med blå hjelmfarve, der har mulighed for en finaleplads. Han har 8 point. Han er oppe mod Tony Rickardson her med gul hjelmfarve, der har 9 point. Ved siden af Tony Rickardson har vi en anden svensker, nemlig Henrik Gustafsson med 6 point. Kan også nå op på flere point end Brian Andersen. Og så på inderbanen med rød hjelmfarve, endnu en svensker, Peter Karlsson. Så det er altså 3 svenskere mod Brian Andersen på banen. Og Brian Andersen kommer op flot fra start. Men indenom angrebet er Tony Rickardsson. Tony Rickardsson og Brian Andersen, jeg tror, Tony Rickardsson passerer ham, ja. Han passerer ham her i opløbsvinget. Brian Andersen på anden pladsen. Han svarer igen, Brian. Det er Peter Karlsson, der er på tredje plads, og Brian Andersen og Henrik Gustafsson. En 2 point til Brian Andersen vil være ganske glimrende. Det vil give en god mulighed for finaleplads, men i hvert fald Tony Rickardsson suverænt i spidsen her, hvor ørerne er gået på sidste omgang. Brian Andersen på en lille suveræn anden plads. Og så Peter Karlsson på nummer 3. Og det er altså Henrik Gustafsson, der slutter feltet. 3 point til Tony Rickardsson, der er oppe på 12 point. 2 point til Brian Andersen, der er oppe på 10. Og 1 point til Peter Karlsson, der så har 5 point.
Men altså Hans Nielsen med 13 point efter alle sine 5 indledende hits, og Tony Rickardsen med 12, og så Brian Andersen med 10. 3 mulige finalister. Det har vi starten. Brian Andersen laver starten i én gang til. Jeg er næsten ondt af ham. Han laver starten hver gang, og så kører de forbi ham. Men det skal nok komme. Han kæmper hårdt for det. Det er som om han kommer, får lige lidt for meget træk på i udgangen af svinget, og det gør, at Rickardsen lige får plads til at komme ind under ham. Brian og hans mekaniker Alf Busk har arbejdet hele natten på hans motor, og det ser ud til, at den går godt fra start af i hvert fald. Her i heat 19 har vi tre kører, der har mulighed for en finaleplads. Det er med blå hjelmfarve på bane 2, Mark Moran, der har 7 point. Det er med hvid hjelmfarve, Josh Green fra England med 7 point. Og det er på yderbanen med gul hjelmfarve, Lee Adams med 9 point. Men de tager jo så point fra hinanden, så lad os se, hvad det ender med. Det er næst sidste indledende heat. I sidste heat er det kun Stan Amalenko, der med 9 point har finale mulighed. Men det er Ronnie Curry, mand med færrest point, der kom bedst fra start, men han er overhældet af Lee Adams, der har kørt glimrende i aften. Lee Adams på førsteplads, efterfulgt nu af Mark Loram. Ronnie Curry røget ned på en tredjeplads og presses nu hårdt af Joe Green for bagfra. Efter to omgange fortsat Lee Adams på førstepladsen, efterfulgt af Mark Loram og Ronnie Curry. Holder sin tredje plads, vil angribes fortsat bagfra af Joe Green. Kører nu på sidste omgang. Lee Adams på vej mod en finaleplads. Lee Adams fra Australien slutter med 12 point. Mark Loram slutter med 9. Og Ronnie Curry med 5. Vi kysser dig om lidt. Ja, han er godt kørende, Lee Adams. Han føler sig rigtig, rigtig godt tilpas. Lidt synd for Joe Green, der han kæmpede ellers hårdt nede bagved, men det kunne ikke, han kunne ikke køre forbi. Og her i billedet har vi med nummer 16, svenskeren Tony Rickardsen, verdensmester 1994. Han er blandt de 6 finaledeltagere til aftens Toms Guldbar finale. Vi er sprunget direkte til finalen. Vi er direkte på her fra Vojens. Og jeg kan lige samle op og sige, at 20. hit, ja, det bliver nærmest rent paradekørsel af amerikaneren Sam Amalenko, der vandt fin stil og sikrede sig 3 point og dermed også en finaleplads. 6 kører fra 5 forskellige nationer klar til denne forrygende finale, hvor 5 af deltagerne alle er Grand Prix kører, altså alle skal være med i årets Grand Prix serie om det individuelle verdensmesterskab. Det er kun danske Brian Andersen, som ikke er med i Grand Prix serien, som er med her i finalen. Og der er nemlig 2 danskere udover Brian Andersen, så også den forsvarende verdensmester Hans Nielsen. Med rød hjelmfarve, Tony Rickardsen fra Sverige med nummer 16 på inderbanen. Ved siden af ham med nummer 6 og blå hjelmfarve, australieren Lee Adams. Den helt store positive overraskelse her i aften og måske favorit til at vinde denne finale med nummer 5, Sam Amalenko og hvid hjelmfarve på USA. Og her med gul hjelmfarve, Brian Andersen fra Danmark med nummer 2. Og næst yderst med den grønne hjelm har vi med nummer 12, englænderen Mark Loram. Og så på yderbanen med sort hjelmfarve, Hans Nielsen med nummer 1. Og Jakob, Hans Nielsen vandt de indledende 20 hits. Og det vil sige, at han fik første valg. Er det ikke lidt underligt, at han har taget yderbanen? Nej, det synes jeg egentlig ikke, Jørgen, at det er. Fordi
at Hans han er klar over, at han skal ud i det løse belægning lige med det samme. Og det er han, han ligger derude, og hvis det er, han er inden for inderbanen, så kan han hurtigt blive lukket ind af de andre i start. Men han er klar over, at der er 6 omgange, og han skal nok kunne sortere dem ud derude for yden. Ja, det er knald eller fald. 6 omgange. Første mand over stregen er vinder af Toms guldbar og 50.000 kroner. Anden præmien er på 20.000 kroner. Tredje præmien på 18.000. Der er 15.000 til 4. præmie, 13.000 til 5. og 12.000 til 6. præmie. Men lad os se, vi har de 6 kører klar ved målstregen eller ved startsnoren. Og de skal altså ud på 6 opgange. Og der er Hans Nielsen yderst. Han kommer lidt i klemme, og det bliver i stedet inderbanen. Jeg tror, det er Lee Adams, der kommer bedst på starten med blå hjelm. Det er Tony Rickardsen. Det er Tony Rickardsen, der fører. Med Sam Amolenko på anden pladsen. Og Hans Nielsen på tredje pladsen. Tony Rickardsen fra Sverige med den røde hjelm. Flot fra start, og altså Brian Andersen. Det er med hvid hjelmfarve. Sam Amolenko. Og der er lidt mere trængsel, når der er 6 kører end 4. Ja, hård kamp om de sidste pladser og anden og tredje pladsen blandt Hans og Sam Amolenko. Lee Adams prøver nu at køre rundt om Hans Nielsen. Lee Adams med blå hjelmfarve. Men det er fortsat Tony Rickardsen, verdensmester fra 1994, efterfulgt af Sam Amolenko. Tony Rickardsen virker fuldstændig suveræn her, hvor han skal ud på sidste omgang. Og vi har Hans Nielsen op på en tredje plads nu. Rejses hårdt bagfra, men ingen tvivl om sejr til Sverige. Ja, og han har kørt forbi svinget. Hans Nielsen, der er sket noget med hans cykel i det sidste sving. Men i hvert fald sejr i guldbarløbet til Sveriges Tony Rickardsen. 25-årig Tony Rickardsen, der har været med i 5 VM-finaler fra Grønas. Verdensmester i 94, en titel, som Hans Nielsen tog fra ham i fjor. Og lad os se det her. Brian Andersen, han laver en rigtig god start. Han står igen på et tværste i svingen der. Men Rickardsen, lidt uden for bæltet her, han er kørt banen her, hvor han blev verdensmester i 1994. Ja, det er så mærkeligt, det der skete med Hans Nielsen i opløbssvinget. Det var ligesom om hans cykel, den stoppede i indgangen af svinget. Her får vi starten igen. Se Brian Andersen med en gule hjelmfarve. Der var en god start, men vi kører lidt for langt ud. Men altså sejr til manden her, der laver lidt artisteri. Tony Rickardsen fra Sverige. Sølvmedalje, hvis vi kan sige sådan, eller i hvert fald anden præmie til Sam Amolenko fra USA. Sam Amolenko, der i fjor vandt efter de 20 indledende heats, men det er så besejret af Billy Hamill i den afgørende finale. Og så har vi så Lee Adams fra Australien på en tredje plads. Og her er Tony Rickardsen er vældig populær her i Vojens, og putter altid et godt show på for publikum. Og han kører jo også på Vojens i den danske Superliga. Så det er noget, de lokale kan lide. Og en meget, meget glad Tony Rickardsen her med nummer 16. Kommer løven ind, og vi skal så børstes ren, så han er pæn til præmieoverrækkelse. Skal modtage den gyldne bar og 50.000 kroner. Og hvem kan ikke bruge det? Ja, det er Luna gør. Og foran sluder jeg med nummer 2, Sam Amolenko.
Og nummer 6, Lee Adams, som altså vandt tredje prisen på 18.000 kroner. I årets guldbarfinale 1996. Og her en lykkelig vinder, 25-årig Tony Rickardson. You try the door today? No, it's not ready yet. I'm gonna ride it on Sunday. League match here. Oh yeah. That's why I brought it. Ja, med billedet af vinderen af årets guldbarløb, Tony Rickardson, og så ellers også glad Lee Adams i baggrunden, som altså blev nummer 3, og Sam Amalenko fra USA på anden pladsen. Ja, så er det tid til for os at sige farvel og tak fra Royal Speedway Center for denne gang. Det er Jakob Olsen og Jørgen Herbert, der siger tak for i aften. Okay, Tony, er det sådan, vi skal se dig mod Hans Nielsen også til den kommende Grand Prix-serie? Ja, jeg håber også, at det er også, at det er